to små drenge. Ej, men jeg troede, jeg var dommer, ikke pædagog for helvede. Jeg er begyndt fucking at blive træt af det der lort. Sandheden gør jo ligesom det svirer i mine øjne, når jeg kigger på dig. Alle folk skriver til mig, at bøssen. Det var da godt nok underligt, at folk de gør det. Jeg forstår slet ikke, hvorfor. Er du bøsse? Nej, jeg er fucking ikke bøsse. Jamen, så lad dig være med at klæde dig ud som en homo, mand. Kunne du ikke godt skynde dig ud på det toilet? Du har lige stået der 20 minutter nu. Ja, for helvede, jeg kommer. Du har kraftet mig også langsomt før. Hey, er det der 9 mm? Vinder du min dealer, mand? Hvad fanden er du ude på at knække? Det skulle du ikke gøre, for den er så lille. Så lille her. Lad være for mig. Så Mads, nu kan du bruge toilettet. Fy for helvede, han lugter med alle lort. Hey, Robin, find og møde dig. Ej, sviske. Sviske? Samarita, du vil ikke lige have noget imod, at jeg stjal din kæreste i bare 5 minutter. Fint. Du følger bare med, Robin, så kan du få et lapdance lige efter Gex. Hvor kommer den lapdance så? Jamen, den kommer her, Gex. Christian, hvad fanden laver du, mand? Far, gå ud! Gå ud! Ud for helvede! Vi har Armin stående her på sidebanen, klar til at synge med, hvad der ligner en flaske. Budgettet til NBF i år er åbenbart ikke startet godt. Du må bare blæse ind i flasken og få den lyd frem, Armin. Jeg skal nok lige vise dig, hvordan man gør. Ikke den her for helvede. Er lige gået udenfor i min have? Bro have! For et lille pus, den her orkan! Det pus kommer til at føles som et smølfespark med den højde, du har, Rasmus. Jeg tror, at jeg stiller mig at få Rasmus indenfor igen. Vinden kilder ham vist de forkerte steder. Kan du ikke lige informere vores følgere her i aften om, hvad du sådan oplever her for tiden? Sidste skoledagsfest i går. Undskyld, ingen gang til? Sidste skoledag. Seriøst, hvad? Sidste skoledag. Hvad? Sidste skoledag. Jeg har hørt om sidste skoledag, men tis i skoledag? Sad I sådan en flok af piger ude på toilettet og hyggede jer ligesom piger altid gør alligevel? Så lærer de sikkert også, hvorfor piger prutter, når de tisser, ikke? Det er sgu da, fordi I ikke kan ryste lige så meget drenge, så er I nødt til at føne tør. Og Husum, du har fuldstændig glemt at lave en intro til vores video. Det er du jo så kaldt for. Du skulle have nævnt mig i armen eller sparket mig i løgn. Ej, lad være med det. Du har sikkert nyt at gøre det. Skynd dig lige at fyre noget hurtigt af. Wow, wow, wow. Fuck, den er lang, den der. Men seriøst, wow. Blue color panda. Det her, det er fandme ikke tidspunktet at lade sjov med store killermænd. Nej, Hansen. Ligner ikke et stativ. Prøv lige at se, hvor behåret den er. Det ligner snarere ukrudt. Ej, det kan fandme ikke passe, for prøv lige at se, hvor meget krudt der er i den der. Ham og hans kæreste er jo et rigtig sødt par. Det må siges, Mikkel, at med den bitte tegn, du har lavet ved hjørnet, det er bare det, du værdsætter det forhold, du har med hende rigtig meget, hva'? Er hun så grim? Okay, Morten, nu skal jeg nok være sød. Fortæl frit fra hjertet, hvad du føler, du er. Jeg er den største rapper i hele verden. Nej! Ah! Mit navn, det er jo lækre, Lars. Lars! Ah, min skattemus. Jeg forstår dig, 100 paper, hvor du er så lækker, ikke? De Harry Potter-briller der, ikke? De der hopster-tænder. De der redigeringsskills. Og fissegardet. Jeg bliver jo helt lederne. Amen, jeg bliver nødt til at give dig credit for alle de her musikvideoer, du laver. Fordi, prøv lige at se her, drenge og piger. Han er jo pisse iskold, mand. Men du mangler bare lidt mere hår på kinderne, bro. Så du kan se lidt mere shababskisk ud. Jeg kan slet ikke vente med at møde alle de andre YouTubere. Hey, hvad så, mand? Jeg hedder Christian. Okay, ham der, han hedder mig allerede. Lad være med at filme mig, mand. Jeg er heller ikke så uhøflig som dig. Giv mig fingrene. Okay, det lyder virkelig perfekt. Din mor, hun er så fed, at hun betaler skat i 3 lande. Det ville sgu da være værd at have en kone, der var så fed, at man skulle bruge en hel arbejdsdag på at rulle af efter 6. Altså, Simon, jeg kan alle de der ansigter, fordi du ved, jeg er jo kongen af voldtægt. Eller, altså, du ved, hvad jeg mener. Det var en joke. Lad være med at kigge på mig på den måde. Sådan en krop, der træner sgu ikke sig selv. Og du synes selv, at din krop, den er veltrænet? Altså, ikke fordi jeg har noget at sige, men altså, prøv nu lige at høre her. Du er garanteret så svag, at hvis en Marie Høn landede på dig, så vil du kontakte politiet for forsøgt mord. Christian og Mikkel er tilbage med nye videoer. Lad være med at anmelde den, selvfølgelig. Jeg forstår ikke lige, hvorfor nogen vil anmelde jer. Nej, hvor pokker puh! Ja, med alle de bøsser, vi har på Facebook efterhånden, så er der fandme start nok til en pølse, Mikkel. DJ Turtle! Hvad er det, laver? Far, du kan ikke høre mig, vel? Så giver du den bare gas. Kom så alle sammen, så giver vi den gas. Ah, okay, jeg skal lige have trælåret med over. Åh, ja, det var bedre. Så er vi i gang. Altså, når du dunker dem, så ved jeg heller ikke lige, hvor meget glæde de har ved det, når du stønner sådan her over. Kan du holde lille Jimmy værre? Ja, undskyld mig, det er kælling. Det giver mig psykiatriske traumer i hovedet, mand. Jeg får kraft i bollerne, jeg hører på dig. Jeg glemmer vist at fortælle, at jeg var en mand. Så det vil sige, der har du allerede løjet. Men du har måske stadig lyst til en frankfurter med det hele? Ja, hvad fanden tror du selv? Jimmy, jeg kan tilbyde dig forskellige former for creme fraiche. Som I kan se, så har jeg fået tæsk. Vi har ikke rigtig så mange spor at gå efter lige nu, så vi ved ikke rigtig, hvem gerningsmanden er. Rigtig stor, pumpet mand.
Okay, drenge, jeg bliver simpelthen nødt til at komme ud med det her. Jeg kan simpelthen ikke holde det inde længere. Jeg er altså ikke pumpet for fanden. Prøv lige at se de her slatne arme, jeg. Nej, to trutte munde. Hvad laver I så på jeres side? Jeg vil lave 5. Videohilsner. Stak, hvis de 5, der skal overvære det med andet porno. Forresten, Simon, jeg har mistet min iPhone. Kan du måske hjælpe mig med at finde den? Kan du ikke finde din iPhone, så er det faktisk muligt for dig bare at kalde på din iPhone med et specielt skrig. Kan du lige demonstrere, hvordan det virker? Hvad fuck siger du til mig? Jeg skider i luftrummet. Mens du står op. Altså, nu går der lige to ting igennem mit hoved. Enten så kryber afføringen sig ned igennem dit ben, eller også så kommer det ud af... Lille John. Jeg ved fandme heller ikke, hvad vi skal gøre med Rasi. Kan vide, om jeg kan gøre det med en golfkølle? Sådan en lille piskamera. Det er sgu da nemt, det der. Prøv nu lige at se her. Ej, fuck det der, Når man skal være tv-vært, så skal man jo selvfølgelig også se godt ud, og det er en runde til, at jeg aldrig selv blev tv-vært. Men at se godt ud, det har Rasmus helt styr på. Man kan for eksempel have en hårfrisyr, der ligner det fordelte hav, som Moses skabte. Man kan efterligne sit idol Justin Bieber. For helvede, Rasmus. Du skulle hellere ligne Harry Potter. Ja, sådan, meget bedre. Hej, det er Bob fra Sexologbutikken. Vend nu lige lidt, det er mig, der er Bob fra Sexologbutikken. Sut din pik. I den mere seriøse afdeling, så laver Christian faktisk musikvideoer. Her ser vi ham for eksempel fra musikvideoen Waiting For You, hvor han lystigt stiger ud af et vildt blændende lys fra morgenstunden af, som giver overhovedet ingen mening, fordi det værste, der kan ske for mig om morgenen, det er sgu da, at min mor kommer ind og åbner vinduet, at lyset blænder mig fra morgenstunden af. Men altså, når man lige har fået et nyt kamera, så skal man lige prøve at spille lidt åndssvagt på det. Ja, det er også meget fint, Mikkel, men skal du også spille med Lille John ud over kameraet? Har regler for ombygning af kamera ændret sig drastisk, siden man må udsætte dem for så grusom voldtægt? Kan vi ikke komme i gang med noget seriøst, Simon? Giv os tøser et beauty tip. Jo da, selvfølgelig kan jeg det. Vent lige. Os tøser? Ikke fortælle nogen. Men jeg er bøse. Og selvfølgelig, mine damer og herrer, så kan vi ikke undlade det her blik. Hvad så, din lækre sind? Og så finder man ud af, at det er en dreng, han kigger på. Dude, du kender aldrig, hvem jeg har skruet i dag. Han spørger også, om min far kan snakke dans. Tror du ikke, jeg kan snakke dans? Hvem er du? Hvem er dit idol? Hvem er jeg dit idol? Nej, hvem er din idol? Jeg har ikke en idol. Nej, jamen jeg spørger dig. Min ekskæreste, hun er en idol. Spiller I nogensinde computerspil? Ja, nej. Hvad spiller du så? Min hånd. Sten sød i døren, og sin på i stopen. Take that, you fucker. Start twerking like my... Beskriv hinanden med to ord. Fuck you. Værsgo. Oliver Batzer. Skal du munkes i røven? Kan du se det? Er du okay? Skål. Du munkes i røven. Hvad fanden? Hvad er det for noget pis? Kunne du godt overleve uden internet i 3 måneder? Ja. Yeah. Så kan du ikke se porno mere? Ja, jeg ser ikke porno, fordi den der hånd, den er fuldstændig ødelagt.